blive. Nu sidder de der nok så fint og venter på, hvad mit næste udspil er. Og det er simpelthen bare at få dem herhen, så vi lige kan få kameraet også hen. Plads. Fie. Plads. Jo, godt. Bliv. Så sender vi den næste. Jeg kaster lige. Fie. Ja, det var godt. Nå, skulle du udenom der? Fie. Lås. Dygtig.